Vi samarbejder med Giftmanager, da vi ønsker, at det skal være nemt for dig at gemme vores varer på en elektronisk ønskeliste, som du også kan bruge i andre netbutikker. Lad os vise dig, hvordan det fungerer. Når du har fundet en vare i vores netbutik, som du ønsker dig, så skal du klikke på denne knap, hvorefter vores netbutik kontakter Giftmanager. Dette tager et par sekunder. Klik på Gem ønske. Hvis du ikke allerede benytter Giftmanager, så skal du oprette en bruger. Du skal blot indtaste dit navn og din e-mailadresse samt acceptere Giftmanagers vilkår. Giftmanager er gratis, og du kan altid fremmelde dig igen. Når du har indtastet dine oplysninger, skal du blot klikke på Gem ønske. Dit gaveønske er nu gemt på en elektronisk ønskeliste. Giftmanager sender dig en adgangskode, som du skal bruge, når du senere logger ind på Giftmanagers hjemmeside. Du kan nu let tilføje flere varer, efter du har lukket boksen. Find en ny vare og klik på knappen. Når varen er hentet, skal du blot klikke på Gem ønske, da Giftmanager nu kender dig. Du kan fortsætte med at tilføje varer på samme måde, indtil du føler, at din ønskeliste er klar til at blive sendt. Når den er klar, skal du klikke på dette link. På Giftmanagers hjemmeside kan du selv indtaste flere gaveønsker, inden du deler ønskelisten med familie og venner. Afslutningsvis skal du indtaste, hvem der skal modtage ønskelisten. Modtagerne kan sammen koordinere, hvem der giver hvad, uden du kan se det. En gave skal jo være en overraskelse.